Hvis vi nu starter med hvordan man sliber på sådan en baut her. Det der er det allerførste, kan man sige, det er jo, at der er et lag tape på klingen. Og det er en rigtig god idé, når man sliber, at man husker, hvor mange lag tape man har brugt. Der er flere af os, der bruger at lave en slibelog. Så kan vi jo se både, hvad sten vi har brugt, og hvor mange lag tape og hvilken type tape vi har brugt. Men jeg har brugt et lag tape på den her, og det er egentlig ret præcis. Det er ikke en kniv, jeg sliver særligt tit. Den her holder æggen i hvert fald et år. Så det er ikke noget, der sker hver dag. Men lidt slurry skal der være, en let slurry. Så vi laver lige en let slurry på den her. Så ikke mere end det der. Det er kun en let slurry. Når man har en sten, der er så lille som den her, og man ikke kan køre X-strokes, så sliber man i cirkler. Og igen, man lægger ryggen først og klingen ned på stenen. Og så kører man stille og roligt cirkler. Man kan faktisk høre, hvor meget den sliber. Og lægger også mærke til, at slurryen bliver skubbet foran klingen. Det er en hurtig sten, den her, så slurryen tager også hurtig farve af cirklerne. Den skal ikke have ret meget. Det her, det er jo kun touch-up, så i virkeligheden så skal der ikke ret meget til. Det var det. Så laver vi lige et par stille og rolige X-strokes, og jeg lader samtidig slurryen dryppe ned fra stenen. Fortynder lidt. Sådan. Jeg skyller lige stenen og kniven af. Og så på rent vand, stille og roligt. Igen. Ingen tryk. Når man kører på rent vand på en belgisk bok, så ligger man, og så ingen tryk, så ligger man omkring 16.000 korn, hvis man sådan skal prøve at sammenligne det med noget. Så hvis man er meget omhyggelig og stille og rolig, så har man altså en finisher i en brok på omkring 16.000 korn. Jeg kører lidt af kniven forbi stenen, men jeg lader altid det, der styrer kniven, ryggen og en del af bladet være inden for stenen. Så har man kontrol over slibevinkelen og udnytter hele stenen. Når man laver det her på en belgisk bok, så er man i gang med polering. Det er ikke slibning længere. Det her, det er en fin polering af æggen. Og nu kører jeg om muligt endnu lettere. Jo lettere jeg kører, jo finere bliver slibningen. En lille smule pigtail strokes.
altså, kniven er færdig nu.